Marks plads er dig lige her. Kurt, hvorfor ikke? Kurt, og jeg vil Jeg skal sætte et godt eksempel, ligesom vores andre trænere. det er altså et varmt sæde. Hvad? Jo, prøv at ødelægge det først. Nu bliver jeg lidt til at se. Det er din mor, så. Jeg kan sgu også skubbe her. Ja, det er sgu. Er det her nummer 1? Ja. Jeres venstre til højre. Nu er vi jo tilbage til Marianne, der snakker om præstationsangst. Hvad synes I om nummer 1? Hvad tror I det er? Det er dejligt. Det er enten en Odense eller en... Jeg tror, det er en Odense eller en Tuborg også her. Jeg tror, det er en klassik af en slags. Du ser meget lost ud, Tolver. Man kan godt smage noget andet sammen. Ja. Nu smager I, som I har lyst. Ja, Indtil I er klar og låser jeres altså, med de her to, mellem klassik og Tuborg, jeg har ingen anelse. Med de her to, der er jeg kun i tvivl. Det her, det er 50-50. Jeg har ingen anelse. Mellem Guld og Heineken, der er ikke en skid boble i. Jeg aner det ikke. Du tror, du har 0 rigtigt, og derfor rykker du ikke nogen. Jeg ved ikke, hvor jeg skal rykke dem hen. Det er sådan det. Den er rigtig. Så I svarer præcis det samme. Kan dit konkurrencemenneske klare det, Tolver? Kan det ikke. Fordi hvis vi begge to vinder, så er der ikke nogen af os, der har vundet. Så nej, det kan jeg ikke have. Jeg sad sådan og tænkte, jeg gider ikke have det samme som ham. Du har jo lagt dem efter mig. Nu, hvad har I sagt den første der, hvis vi starter med Toge? En klassik. Odense. Jeg har sagt, Det der overstrålet Dani på. jeg har sagt Tuborg, fordi at Kurt havde, ellers havde mig Kurt den samme. Jeg har skrevet Odense Classic. Det er en Odense Classic. Skal det være? Altså, det var 0 til dig, Tom. Hvis du var 4 rigtigt. Den eneste grund til at skifte, det var fordi, jeg bare ikke ville have det samme. Nu, Hvad er næste? Toge, hvad har du der? Der har jeg en Tuborg. Det er guld. Så Tuborg. Guld. Guld. Det er en guld. Ja. Kan I se det? Ja, Kan I se men hold nu kæft, jeg havde det samme som dig. Jeg har bare et vindergen. Kan I se det? Jamen, du har 4 rigtige nu, ja. Jeg har bare et Ja, men vindergen. tillykke, Kurt. Den er der. Jeg har bare et vindergen. Jeg kan bare ikke have det samme som dig. Nummer 3. Det er så Tuborg. Jamen, der skrev jeg så guld. Tuborg. Tuborg. Men det er Tuborg, ja. Det er Heineken. Hvad? Nej, det er Tuborg. Nå. Og den sidste er Heineken. Ja, men det er vi alle sammen enige om. Så Kurt, der skulle overtales til at deltage, han tager lige 4 ud af 4. Jeg havde også haft 4 ud af 4, hvis du ikke er kommet med din. Ej, jeg var ikke skide sikker på. Men uanset, kan vi ikke konstatere, at vi er altså bedre end Patrick? Jo, uden tvivl. Det var ikke noget. Jeg var ikke... Altså, hvorfor er den lyser? Jeg var sikker på, at den var mørk. Jeg kunne ikke have, at hvis vi begge... Men både og, jeg kunne tage en af de andre, og så hælde den op, og så sige, hvem af jer kan gætte, hvad det er. Det er jo nemt nu. Er det det? Er det en lille bonus-ting, vi skal have? Jeg ved ikke, hvad der er med. Hørte du efter, hvad jeg sagde før? Nej. Nej, det er godt. Ja, det er en af dem. Prøv lige. Classic Tuborg. Er det rigtigt? Nå. Hvad er det, Toge? Det der, det var Odense Classic, og det der, det var Tuborg Classic.